så er det tid til et rigtig, rigtig godt tilbud. Vi kører kampagne på Rossinis White Sturgeon og Gold Caviar. 2,99 for 30 gram. Det er rigtig billigt, og det er to af de rigtig gode caviar fra Rossini. Se, Gold Caviar, det er sådan en lidt gylden, stor kaviar, som har rigtig god smag og en flot tekstur. Den er rigtig god på madlavning, hvis man skal bruge det i en ret oven på en kammusling, eller for eksempel oven på en lille østers. Det smager i hvert fald dejligt. Og white sturgeon, det er sådan mere, hvad skal man sige, damekaviar, kalder Rossini selv. Det er en fin, stor, sort, klassisk kaviar, der er helt creme og meget mild smag. God fornøjelse.